Den perfekte mand. Her er Kasper, der spiser sin morgenmad. Og her er Kasper, der børster tænder. Se der, det er Lars, der kommer for sent ud af døren. Her får Kasper et klap på skulderen. Her skider Kasper en kæmpe lort som en mand. Wow! Lars køber øl. Standard situation. Her ser Kasper splatterfilm. Party pong. Party pong. Her tjekker Lars sin saldo. Kasper vasker sit tøj. Her finder Kasper sig i ubegrundede provokationer. Dækket var fladt. Nu er der luft i. Her er Kasper, og det kører for ham. Her ordner Kasper køkkenvask. Handyman. Her er Laurits, der ser X-Factor. Au. Her er Laurits, der mister sin bil. Her er Kasper, der glemmer hans afvaskuret. Her er Laurits, der glemmer sin eget bryllup. Vigtigt. Her er Kasper, der intonerer perfekt. Og nu Kasper i Fakta. 2 lags, eller 3 lags. Hey. Det er Laurits, der laver mad. Og her er Laurits, der lader som om man ved noget om rumfart. Her er Laurits, der smører vaseline på læberne. Bøsse. Her er Kasper, der lægger makeup. Mega bøsse. Laurits holder foredrag om kvinders rettigheder. Her er Kasper, der ikke finder sig noget. Fedt. Her er Laurits, der læser en bog. Her bliver Kasper fyret. Satans. Her tænder Laurits en lampe. Her har vi Kasper, som skal lige til at se noget vigtigt. Her er Kasper brug for at være lidt alene. Super bøsse. Her er Laurits, der laver bøsser som en gentleman.